1, 2, 3. Det der er en prøve. Kan de høre mig? Velkommen til DR's første rigtige radioudsendelse. Jeg er Peter L. Jensen. Jeg vil bringe dem de seneste nyheder fra det danske kongerige. I næste uge fra den 2. til den 6. januar er der sporvognsstrejke i København. Vi kan også oplyse, at børnehjemmet Nærumgård skænkes til Københavns Kommune i januar måned. Videre til næste nyhed. Medlemmer af det kongelige sundhedskollegium nedlægger efter en strid med justitsminister Alberti deres hverv den 30. marts. Dette var Peter L. Jensen. Tak fordi I lyttede med.